Hey Pia, skal vi lige øve den her sang? Kan vi vente til frokost? Nej, vi gør nu. Det er jo meget overstået, ikke? Ja. Klar, Eva, kan vi få et æg? Ja. Snakkes ved lidt senere, Susanne, fordi jeg skal... Susanne, Susanne, jeg hader Susanne, Susanne og hendes succes. Okay, jeg ringer til dig senere, ikke? Hej. So call me maybe. Altså helt ærligt, gider jeg godt stop? Stop in the name of love before you break my heart. Det er sjovt. Jeg kaster med håndgranat og jeg tryller dig, så vis respekt for mig. Emmental. Hvor er det for, Emmental? Godt og sol. Jeg vil tælle med som et stort beta. Rige, der kommer mere. Hvad er det, der endnu værre? Gammel lyst for kreta, hvis jeg vil have samme. Men nu I siger det, er de ikke snart færdige med at lave mad med det der kæreste? Jeg er virkelig sulten. Healing yourself, that's a person. Hvilket jeg jo ikke spiser, for jeg er jo veganer. Det er ikke se komme der. Idioter. Hvad Eller jo, også jer, faktisk. Og især dig!